Ser jeg okay ud? Du ser fucking godt ud, Christian. Jeg har aldrig set en dreng være flottere. Jamen det, ej. Tak. Nå allesammen, velkommen til denne specielle udgave af Fatcast, hvor jeg har min gode ven, IQ Miller. IQ Miloš. Papa IQ, Dr. IQ, eller hvad fanden I nu vil kalde ham. Dr. Christian. Der er min nære-tegning. Og vi har chips i dag. Ja. Vi har en masse spørgsmål, vi skal svare på. Vi laver sådan en YouTube-tag til jer. Det er nemlig rigtigt. Ja. Mig og Christian, vi har jo boet sammen og alt muligt, så vi kender sådan hinanden lidt personligt. Samtidig med, at vi begge to er YouTubere. Ja. Så derfor så bliver det nok sådan lidt en speciel slags video egentlig, fordi det... Folk jeg har allerede lavet en fejl, fordi jeg kigger ind i kameraet på siden af. Ja. Det kan folk sikkert godt se, når de ser videoen. Så er det der. Now we looking at you, motherfuckers. We're looking at you. Hvor længe har IQ og dig kendt hinanden? Vi har kendt hinanden. Januar 2012, der mødte vi hinanden. Fuck! Jeg ved, at Anders han kommer ind i HTC Center, hvor vi arbejdede, og han sidder så ved siden af ham, og så det er egentlig mig, der sådan... Ved siden af ham, altså jeg sidder ved siden af dig, ikke? Ja, du sidder ved siden af mig. Han snakker faktisk til mig, fordi jeg var ikke vant til at snakke med folk. Jeg var en meget... jeg var en enespænder. Det er så du sådan har mødt mig, fordi jeg kom jo også her til, og så sad jeg jo ved siden af Christian her, som var meget... Han sad stille og roligt og arbejdede med sine ting. Christian er altid meget flittig med de ting, han sådan skal lave. Og så var der en, der hed Katrine. Hun havde inviteret sådan til stranden og sådan der, og så siger jeg, jamen så vi skal have Christian med og sådan noget der, sådan. Det var sådan, de lavede ikke rigtig sådan ting sammen på holdet før med Christian. Så var Christian med nede ved stranden, og så kom han 2 timer før eller sådan noget. Og så mødte han med pigen der først, inden vi andre var kommet, og så sad de sådan lidt og snakkede og sagde, Christian, hvad går du så og laver? Jamen, jeg laver YouTube. Ved du, hvad YouTube er? Nej, det ved jeg godt nok ikke. Ja. Jo, men det er så begyndt. Det er ikke sjovt, jeg vil ikke vise på YouTube bare. Ja. Christian, han har sådan lidt, jeg ved ikke, om I nogensinde har lagt mærke til, men lidt nogle gange er han ikke helt spids til lige at fange de der sarkasme. Nej. Ting. Og jeg møder op i jak, du ved, og sort tøj, og alle de møder op i t-shirts og sådan noget, jeg står der, jeg ved ikke. Ja, vi skulle på stranden og spille badebold og badeshorts med, og Christian kommer lige som om han skulle ud og slås mod Sovjet-Rusland i sneen derude. Og så snakkede mig og Anders jo om vi måske skulle i byen på et eller andet tidspunkt, og jeg sidder sådan, ja, jeg kunne have sagtens på en 10. Altså, det er, what's the big deal, ikke? Jeg tror, vi har nået 8 shots, tror jeg. Ja, det var kanskje også mere eller mindre for, at Christian valgte sig at lægge sig ned og brække sig på parkeringspladsen og sige NO! Leave me here! I don't want to ruin the night! Christian, du ligger i en bus på en parkeringsplads om bag en stripklub. Du kommer til at blive slået ihjel, hvis du ligger her. No! Men det egentlig det, der var vildt, var faktisk, at vi på det hold, da vi mødtes der, der var vi jo 2, der sådan lavede YouTube. Han lavede jo YouTube lang tid før, ligesom jeg lavede YouTube lang tid før. Og så det var lidt sjovt, lige 2, der arbejdede på HTC. Begge 2 lavede YouTube i dag fra Danmark, for det var ikke så mange, der gjorde overhovedet. Nej, overhovedet ikke. Det var rimelig destiny wise. Nå, skal vi prøve at tage den næste? Yes. Så skriver Real, hvad vil I helst drikke, en kop sved eller en kop tis? Og hvorfor? Jeg vil nok sige, at sveden har ligesom været inde i dig. Det har tis jo også. Er det ikke noget med, at det har været der længere tid? Altså, jeg kender ikke den kemiske formel på sved, men, men nu er det jo Rail, han ved jo godt, at jeg har drukket en kop tis før. Okay, nu får vi en historie her på din kanal, Christian. Det er der faktisk også altid har hæftet og spurgt, hvorfor jeg har drukket en kop tis. Okay. Og det var fordi, vi var hjemme med mig, og det var inden jeg flyttede til England, der holdt vi en afskedsfest. Eller også var det inden jeg flyttede til Irland, det kan jeg huske. Men vi holdt i hvert fald en afskedsfest. Og der var en af mine venner, der synes, det var pisse sjovt, han lige pissede en kop. Så jeg pissede en kop, og så sagde han, jeg får 200 kroner, hvis jeg drikker det. Der var sådan et stykke TC, og ja, 200 kroner, det havde jeg lige brug for til lige at... Eller jeg ved det ikke. Så whoops, ned med det, og det var sådan... Jeg ved ikke, hvis man drikker rigtig meget, så får man sådan meget tyndt tis af en art. Det var fucking klamt, ja, men det smagte bare lidt af lunken vand, faktisk. Og så fik jeg en kønssygdom bagefter, så... Okay, nu sidder jeg sådan, det smager lunken vand, så det er okay, men kønssygdom... Ej, det gjorde jeg heller ikke, men det kunne jeg godt. Du er stadig i live, så jeg tror måske tisse, det ved du. Hvad vil du så, tisse eller? Jamen altså, man tænker på det, Beer Grylls, han drikker tis hver afsnit. Ja, okay. Ja, hvis der ikke er nogen, der er døde af det nu, så... Det tror jeg sgu ikke, så tager tis! Yes. Mig og Christian, vi drikker tis. Yes. The next sick question. Kasper Madsen, har I været sammen i England? Ja, mig og Christian har kysset i England. Ja, det har vi faktisk. Har I været? Vi har lavet en hel del ting, som vi nok ikke skal vide. Very. Den her, ja, det er noget mærkeligt. Vil du ikke lige prøve at læse det? Okay, der står her. IQ og du gode Christian. Nu tager vi langt ind i nutiden. Hvor langt skal man frem til nutiden? Jeg ved ikke. Langt ind i nutiden, det må være lige nu. Okay. Så det er sådan seriøst lige nu. Og tænker på, hvis der kommer en fed ord og visket, at den lige har lånt toilettet, og derefter sked på stuegulvet, som lige var blevet gjort rent. Er du med? Jeg er med. Okay, jeg er ikke helt. Jeg sidder bare og tegner, hvad der foregår sådan. Og den derefter pisser jeg begge to i munden. Hvad gør I? Jamen, jeg har helt klart, at vi gerne vil drikke tis, så det er nok fint. Vil du godt læse igen? Jo. Jeg kan godt lide den stemme. Hvad er det dummeste, vi har gjort sammen? Det dummeste, vi har gjort sammen, det er dengang, vi brugte alle vores sidste penge på stripper. hvad er jeres livret? Tartelletter. Det er faktisk også min livret, tror jeg. Som Ronny Garner siger,
Københavnere, de tager det hårdt, men jyllandere, de tager det lettere. Hvad kan I bedst lide ved hinanden? Jeg kan godt lide, at vi mødes, vi er hver vores ende. Jeg er sådan meget optimistisk, men Anders er meget realistisk. Det er rigtigt. Så vi mødes meget på midtergangen, så vi hiver hinanden nogle gange. Nogle gange hiver jeg Anders måske lidt op min optimisme. Så kommer jeg smadrer dit slagskib og siger, Christian, det er en lort idé, det kommer ikke til at virke, ikke om 100 år, ikke i dag, ikke om 10 år. Fuck dig, Christian. Forever alone eller bøsse med hinanden. De folk, der skriver her, Christian, ikke hvad? Freja Sande. Ulækker. Jeg har ikke hatt den at gøre. Ej, så jeg kommer aldrig, jeg kan... Der er nogen folk, der kan være homoseksuelle, det kan jeg bare ikke. Sådan er jeg bare ikke. Nej. Det er der ikke noget, sådan er det, respekt for alle. Hvad er jeres bedste julegave, I nogensinde har fået? Min mor, hun dræber mig, hun ser det her. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske det. Kan du huske den jul, vi havde i England for to år siden, hvor du havde en pakke, der lå under træet på din søster? Vores juleaften i England, det var juletræ med en gave under, og vi spiste fucking kebab nede på det mest usle kebabhouse, fordi det var det eneste, der havde åbent juleaften. Det var fucking nederen. Oh. Men ja, mindeværdig jul. Jeg kan ikke huske det, mor, jeg er virkelig ked af det. Ej, min bedste gave, det må have været, jeg ønskede mig min allerførste mikrofon. Jeg fik sådan en lortemikrofon og et lille lydkort, som jeg startede med at bruge, da jeg var helt tilbage. Sådan. Det er nok den, jeg den bedste kan huske, jeg har fået i julegave. Jeg skal lige tjekke noget. Ja, gør det. Jo, der med kortet, fordi jeg var bange for, at du var klar på den dag, at den ikke havde kortet. Det har jeg fandme tit, sådan der må man lige ikke... Man får lige IQ, hvorfor vil du bo på Fyn? Jeg tror, jeg har nævnt det på et tidspunkt, men jeg ved ikke hvorfor faktisk. Jeg fik en dårlig idé på et tidspunkt. Jeg tror, det var... Jeg ved ikke. Jeg skal i hvert fald ikke til Fyn. Undskyld. Jakob Jensen uden mig. Altså, det er... Det uden er, dig? Det ja. Bliver ikke uden mig. Ej. Den kan jeg ikke. Jeg ved det, nej. Kæd, det er på knæk. Hvorfor svarer du mig aldrig på Facebook, Bruno? Ja, hvorfor gør du ikke det, Christian? Ved du hvad? Jeg synes, du måske på ringen og svarer aldrig mig. Ved du, jeg svarer det. Nogle gange, der ligger tiden ikke lige til det. Nogle gange ikke også, er det bare hårdt at være lort. Man må lige spamme mig lidt. Man skal spamme mig lidt nogle gange, så vågner jeg godt. Favorit pizza sted. Køber du pizzeria Pizza Expressen, den bedste pizza, jeg nogensinde har fået. Jeg har både været i England, Irland, Dublin, Jorden og Adia. Jeg har været overalt. Det er den sygeste pizza. Jamen ved du hvad, så skal jeg have noget. Ja! Hvis Lise om den her læste jeg også derhjemme, den er også mærkelig. Jeg sad og tænkte, jeg kunne ikke rigtig forstå, hvordan den... Hvis Lise og Maria byttede krop og kun havde deres ansigt, ville I så stadig have den som kæreste eller den anden? Så hvordan skal det forstås? Okay, her står Maria, og så bytter de krop. Okay, Maria og Lise. Altså, vi er jo begge to sådan nogle gentlemen, som dem. Ja. Altså, vi går jo efter det indre, det ved alle jo. Ja, det. Så vi vil selvfølgelig stadigvæk have de samme kæreste. Ja, det vil jeg. Jeg vil sådan sige, Lise. Morino. Motherfuckers. Må transvestit mandeluderen komme forbi og jonglere bowlingkugler med røvhullet? What? Yeah! Ham der fucking der. Han har skrevet det der til mig i to andre videoer også. Der har været sådan noget med at jonglere bowlingkugler med røvhullet. Jamen jeg kan da godt forstå, at du ikke har svaret på det. Jeg har svaret på det. Har du svaret? Jeg sagde ja for helvede. Kom her, skal jeg gerne se, der står på jonglere bowlingkugler med røvhullet. Åh, det er sådan en video, jeg ikke har set. Det er jeg ked af. Christian. Goddag. Det her, det vil jeg faktisk også gerne vide. Hvordan har du det med Yu-Gi-Oh! På en skala fra 1 til 10? Jeg så Yu-Gi-Oh! I 90'erne, men jeg har ikke set det siden. Så jeg kan ikke rigtig sige så meget om det. Yu-Gi-Oh! 10 måske. Hvorfor ikke at træde nu over tæerne? Lad os bare sige 10. Ja. Det er en anden historie vi kan tælle fra England. Hvis du vil have min mening, det eneste du får ud af mig, det er bare it's alright. Ja, yeah, it's alright. Hvis jeg spørger Christian, kunne du godt tænke dig at æde en fed lort? It's alright. Ja, det er godt. Christian har det sådan en neutral holdning hele vejen. Hvad synes I om, at I ikke er på det samme netværk, IQ er på Splayer, og du er i Maze? Altså, det kommer ikke til at det betyder ikke rigtig noget, fordi... Som sagt, altså, nu sidder vi jo her. Som sådan, så tilbyder de jo samme ting. De skaffer deres sponsors, og de har jo et sted, hvor man kan komme hen, og hvor de giver dig en green screen, du kan have til rådighed og alt muligt. Så de giver dig jo ligesom... De samme ting, så ja. Alt det der med, at der skal være en krig imellem, det skal der ikke være. Nej, det findes ikke rigtigt. Det findes ikke iblandt YouTuberne og hvad det hedder. Altså, det der er godt ved, der er to, kan man sige, det er sådan set, at nu der er både Splayer og Maze, hvilket gør, at der er mere fokus på de forskellige, sådan at dem, der er i Maze, kan koncentrere sig med Maze og få hjælp af dem, og Splayer kan få hjælp af Splayer, i forhold til, hvis vi havde et hold. Ja, lige præcis. Så var det 80 mennesker i den samme, og så ville det blive noget virvare. Ja. Det er bedre at være delt op, og som sagt, der er jo ikke, altså, vi kender hinanden personligt, og vi kender også mange af de andre YouTubere på kryds og tværs. Så det er lige præcis. Det er sgu fedt nok. Som I kan se her, så er jeg jo sammen med en Splayer, det er ikke fordi, jeg har lyst til at hakke ham ned eller noget, du ved. Motherfucking mess! Ray Cash, right? Den kastrerede Ray. Hvorfor har I to ikke lavet en rap collab? Altså, forskellen er, at jeg er lidt useriøs, når det kommer til musik. Han er lidt, på lidt mere seriøs. Forskellen er, at Christian, han er for syg, jeg vil battle ham. Nå?
Nå. Det tager næsten som en challenge, det der. Skal vi lige lave battle? Okay, vi synger om det, den næste skriver. Okay. Hvem er sjovest? Ah, okay, IQ. Jeg slår dig to. I en myre to. Få noget shoe. Shoe. Yeah. Hvad så, Christian? Jeg sidder her i din sofa. Og du har briller på, så du kan glo det på min fede penis! Det er vores rap battle. Så må I må skrive ned i kommentarfeltet. Jeg synes, vi skal have Ray med. Ray, hvis du ser med her, så er det Raymond Bruno, er godt. Nej, ikke Ray Castro, for jeg er godt. Vi hopper lettere i elefanten. Ej, Kim, hvorfor sidder din kamera altid så mærkeligt? Who are you to judge? Hvad vil I tage? Hvad? Jeg kommer til at lytte ligesom din far. Okay. Hvad vil I tage en tandstik og trykke ind under neglen og sparket? Oliver, you need to go to school, man. Hvad vil I tage en tandstik og trykke ind under neglen og sparket til en dør? Eller 30 på en leveklods? Ellers skal jeg bare lade læse. Nå, 30 på en leveklods er jeg ikke særlig vildt. Det har jeg tit gjort. Men altså, at tage en tandstik under neglen og så sparke ind i en dør? Jeg vil nok hellere 30 på en leveklods, den tror jeg. Nok hellere? Er det pretty obvious? Det synes jeg, jeg vil. En Lego-glod, det er jo bare sådan en sød lille en. Min far samler på Lego. Nå, hvorfor er I så seje på hver jeres måde? Det er fordi, jeg har chips, og Christian også har chips. Original pieces of shit. I dick. Hi dick. I don't have a dick. I don't have a dick. Need it, man. Godt nok. Fuck jer alle sammen, jeg skrider herfra nu, jeg skal tage hjem. Hej. I hear your zipper goes down and your belt on rock cold. Oh, what a shame, you're a dude, so I swear it's not cool. Still coming to watch me. Now I'm just trying to escape, 'cause I'm about to get.